Hej og velkommen til. I dag der skal vi kigge på crossplay og hvordan man med crossplay får lavet rappede baller. Vi starter med at selvfølgelig og vi skal have det windroad, og så skal vi have lavet presset nogle baller, og så skal vi selvfølgelig have noget rap på. Og vi starter her med at vælge fieldwork hernede, og så skal vi have lavet en course, og det trykker vi her på den her stjerne ting. Og så vælger vi felt nummer 19, og så plejer jeg starting direction longest edge. Det svarer faktisk til, at vi kører på den lange led. Og så generate tilbage, og så har vi vores course, og den gemmer jeg. Så kalder jeg den felt for F19, og vi kan bare kalde den win row, hvis man vil det. Gem. Og så sætter vi den her traktor i gang. Start at first waypoint, drive course, så kører den hen og starter på det. Så skal vi sådan set have fat i min traktor til at lave baller med. Vi går lige her og kigger, for der holder den, og man skal bruge den her wrapper her. Og der skal man, den kan ikke, i 2019 kan den ikke automatisk unload ballen. Så der skal I downloade mod, der hedder Auto Unload Bale Wrapper. Jeg smider et link til den funktion i beskrivelsen her. Og så skulle det gerne køre. Man skal lige sørge for at tænde for det, men det viser jeg selvfølgelig, når vi kommer til det. Så vi hopper ind i først og fremmest vores traktor, der presser ballerne. Og den kører vi så hen her, hvor vi ved, at vi har startet. Vi starter hernede, og så højreklikker vi, og så skal vi sådan set bare lige huske at vælge fieldwork og load. Og vi tager den der hedder F19 windrow og henter. Startet first waypoint, og så sætter vi bare den i gang. Så begynder den at presse baller, og den anden kører i den anden ende, så det kører bare derud af, og den hopper jeg selvfølgelig ud af. Så går jeg over og tager min wrapper her og vælger en traktor, og så skal man se, der kan I se der, og heroppe, der står der current drop mode manually, og det er det, vi egentlig gerne vil have lavet om. Nu skal vi lige have det der crossplay her, så det er væk i første omgang, så vi kan. Så trykker jeg på set, og så går den der automatisk. Og så kører jeg herhen, hvor jeg har mit, hvor jeg har fået sat den i gang med at presse baller her, og drejer rundt. Og så loader jeg igen fieldwork, og så skal jeg igen have den der windrow. Sådan. Og så er det jo så her, at vi skal huske at tjekke tool offset, fordi den her, den er jo altså forskudt i forhold til traktoren. Så hvis traktoren kører i midten, så vil den her køre over i siden, og så får vi jo ikke ballerne med. Så den skal være 2,5 meter forskudt til venstre, altså til left. Og så kan vi sådan set sætte den i gang. Start at first waypoint. Og en anden vigtig ting, hastigheden på den her, den skal vi sætte ned, for ellers så kan den simpelthen ikke nå det. Vi skal faktisk helt ned på 8. 10, det kan måske lige gå, men jeg har sat den til 8, og så er du sikker. Og så passer det her sådan set sig selv. Det eneste, man selvfølgelig skal holde øje med, det er, når windroweren er færdig, og ballepresseren selvfølgelig er færdig. At man får dem væk, sådan set de ikke holder i vejen. Og det er sådan set det, du skal gøre. Nu kan I lige se, hvordan det er fint, det fungerer her. Det er faktisk også meningen, at jeg vil lave en video, hvordan man samler dem op og unloader dem igen. Men det kan jeg ikke helt få til at fungere, sådan som jeg gerne vil have det. Og så skal vi selvfølgelig huske, at crossplay det er i en beta-udgave, så det kan være, det kommer. Men så laver jeg selvfølgelig den video, når jeg har fået det løst. Ved første omgang her kører vi med automatisk wrapping af baller, og hvor den automatisk unloader den. Det kan man ikke få en hired worker til at gøre. Så det er jo rigtig smart, at man kan gøre det på den her måde, fordi det koster rigtig meget tid at gøre det uden. Så det her, det er absolut den fedeste måde at gøre det på. Se, når lige at blive færdig og smide den af, kør tilbage,
Tag den næste. Så 8 km i timen, husk det. Og så findes der selvfølgelig trailer, hvor man kan autoload, man kan knalde en trailer på en lastbil med autoload funktioner, så har man jo hurtigt fået dem her op. Og det fungerer på fuldstændig samme måde med de andre baller, altså de firkantede i stedet for de runde. Og nu skal vi lige huske, at turn on field, det skal vi lige have taget fra. Det duer ikke. Den skal gøre det. Hvad hedder det? Den skal gøre det. Den skal køre uden for fieldet. Så skal vi lige starte at next waypoint, og så der. Så kører vi igen. Nu skubber den så til den derhen. Og de andre traktorer, dem kan jeg så ikke lige huske, om jeg fik sat til, at de skal... Ja, den gør det samme. Det skal den heller ikke. Vi skal huske, at det der turn on field, det skal vi ikke bruge. Og det samme gælder med den her, det turn on field, det skal vi have slået fra. Det duer ikke. Se, så tager den næste. Den er der. Sådan, og den samler op. Og wrapper den, som den skal. Vi tager det her væk. Sådan. Det er jo bare lækkert. Det var alt for lige den her korte video her. Husk og like, hvis I synes, det er noget, der er noget ved. Og selvfølgelig rigtig gerne subscribe os. Der kommer hele tiden flere videoer efterhånden, som det bliver udviklet mere med crossplay, og jeg finder ud af flere ting. Og det er egentlig også planen, at der skal komme lidt andet. Så følg med på kanalen. Og kan I have en rigtig god dag og hygge jer. Og tusind tak, fordi I så med. Vi ses. Hej hej.